Velkommen til. Det her, det er Skov. Ja, det er mig. Vores YouTube-kanal. Vi skal prøve sådan her. Det er chokolade med sådan noget mynte, et eller andet. Tingling. Okay, Skov, hvad føler du? Den her. Den lille af, eller blå ting. 3. Det er så... Nej, vent, jeg har ikke en. Vent. Duft til den. 3, 2, 1, nu. 3. Hvor er det? Åh. Der skal blive flere. Det skal smide ned med nogle popcorn. Jeg tror faktisk, jeg vil prøve en blanding. Popcorn. Skål, være. Og den her. 3, 2, 1. Skål, kast op. Nå, fortrød du det? Mm-hmm. Skal du prøve det hvide? Den sådan jeg lige har taget. Smager det ikke godt? Popcorn gør helt forskel. Au. Hvad? Tager vi den ned. Du skal smide med mere popcorn. Jeg er godt med at forestille på den bedre derinde. Seriøst? Mm. Jeg har en lille bif angel kom af. Jeg kunne godt forstå, hvad du sagde der. Hvad? Jeg kunne godt forstå, hvad du sagde der. Jeg laver måske en video her om natten. Eller om natten. Jeg vil Ja. spise fredagslæg. Fordi jeg laver nok 2 videoer, den skov er. Ja. Hvad? Den der er mindst stærk end den der. Hvis vi havde chili nu. De 2 appelsiner. Hvad er det for Danmark? Ja. Vi vil bare prøve dem. Ja. Vi kan lave for family members. Han finder på ideen. Og jeg synes, det var en god idé, så... Vi ser jer på vores næste familievideo. Ses. Hej hej.